For satan! Lille mand! Jeg skal lige lægge nej. Nej, skal ikke bare lade den ligge her? Kom nu. Vi vil have Kom her. Kom indenfor. Bare du udenfor, jeg kan med. Kom så. Det gør du ikke, nej. For du har smidt ud en dyne derfra og spyttet efter mig. Ja. Og du har spredt alt muligt over mit værelse og kastet min dyne ned. Fejl. Jeg har taget din bud. Ja. Nej, den er der. Nej! Hvad fanden din bud, han? Det ved jeg sgu da ikke. Hvad sker der lige nu? Oh my god. Det gjorde du ikke, din dumme mund. Støvsmurt. så fejl. Seriøst. Din svin. Jeg kan fandme ikke få det af. Det her, det støvsuger jeg sgu ikke. Det var bare sådan det her. Kom, ingen sokke. Ingen sokke. Det er sådan nogle gange lige, hvis jeg hældte det med. Så hælder det ud. Tør du? Skal så hælde det ud. Det var grænsen, Jeg bliver ikke op. Vi har lidt Pasta. lidt brød. Så har vi noget kakaopulver. Og så har vi lidt mere brød. Så har vi konfetti, og så har vi sukker. Og så har vi frøg, som ikke er med at alligevel gøre rent. Du skal gå ind der, så får du siddet i noget på i dag. Altså, du skal jo nok regne med en kødhjelm med ranglebær i nat. Jeg kan mærke natterand. Det kan jeg også, ja. Og hvad er det? Det er så boller, og boller man kan køre. Ja. Det er en god film. Hvis det var Olsen-banden, så var det det dårligste kup nogensinde. Det er godt noget at se, om der er noget. Nej, så vågner de, vi vil tage det håndtaget. Ja, alle låser sgu døren. Nej, ja. Du kan ikke bare smide en sådan nøgle væk.
Undskyld, fædre. Ja, sø. Skal det ikke sådan mere? Så. Jeg har ikke gjort noget.